slå på min hus. Og så er jeg selvfølgelig klar. Hvad er dit spørgsmål så? Jeg vil bare godt. Lad os tænde den flot. Krystalkugle! Nå, så sagde han, hvad var det, du ville? Jeg vil bare godt spørge, hvor gammel når jeg bliver. Strømmen gik desværre, men man skal selvfølgelig stadig have penge. Det var jo et spørgsmål. Tak, kom nu. Tak. Kan den næste bakke med? Hallo, er der nogen, der står i kø? Ja, mig. Okay. Hvad kunne jeg så gøre for dig? Jeg vil spørge, om jeg får en dreng eller en pige. Er du sikker på, at man ikke kan få blanding af en dreng og pige mere? For det der, det ligner godt nok en om. Må jeg slet krystalkuglen? Helst ikke. Nå, et andet spørgsmål. Nå jo, vand. Bobs. Og jeg håber, du ser skidtet. Og det er fordi, det er kroner. Nå. Hvad var dit spørgsmål så? Bliver jeg lige så gammel som dig? Spørgsmål. Spørgsmål. Spørgsmål.